Her er en kort opsummering af Soy Luna sæson 2 indtil videre. Vi var alle helt knuste, da Matteo kom tilbage fra ferie og fortalte Luna, at det var over mellem dem. Der er ikke mere mellem dig og mig. Luna er især knust. Han sagde, at der ikke kommer til at være noget mellem os. Matteo viser, at han er parat til at gøre stort set alt for at skubbe Luna fra sig. Blandt andet have et falsk forhold med Fernanda fra Adrenaline. Er alt okay? Hvordan har du det, min skat? Hvilket ikke helt hurer Ramiro. Hey, Dali, jeg tænker hele tiden på hende. Men der er en grund til, at Matteo distancerer sig selv. Jeg skal afsted til Oxford til næste år. Er I med? Sådan er det. Det er allerede besluttet. Luna, I er nærmest som to magneter. Matteo er tydeligvis ikke over Luna. Men vil Luna komme over Matteo? Og kan Sebastian måske hjælpe hende med det? Sharon finder også ud af, at Luna er Sol Benson. Men hun er fast besluttet på at holde det hemmeligt. Jeg har en plan, som vil sørge for, at min formue er sikret. Og hun fortæller alle, at Amber er Sol Benson. Amber er min niece. Luna møder sin bedstefar, men hun ved ikke, at det er hendes bedstefar, for hun er stadig uvidende om hendes fortid. Det kan dog ændre sig, for Luna begynder sin egen efterforskning af, hvem hun egentlig er. Hvis sandheden må komme frem. Alle troede på løgnen om, at Amber er min niece, Sol Benson. Og lad os ikke glemme rulleskøjterne. Tamara forlader Jam & Roller og giver ansvaret til Luna. Amber bliver super jaloux. Vil du have, at Luna bliver ved med at stjæle vores popularitet? Hun vil gøre alt for at sabotere Lunas succes. Farvel, lille Luna. Endda sat ild til skøjtebanen. Alle arbejder sammen for at redde Jam & Roller. Vi må sætte rulleskøjtebanen i stand. Rigtig god idé. Men i sidste ende er det måske ikke nok. Jam & Roller bliver lukket. Se Soy Luna på Disney Channel.